Hvilke fodboldstøvler skal jeg vælge? Hvilke fodboldstøvler skal jeg vælge? Er du også i tvivl om, hvilke fodboldstøvler, der passer lige netop dig? Så se med i videoen her. Like Kommunalenter og følg videoen og vær med i konkurrencen om et gavekort til Unisport. Fodboldstøvler er ikke blot en modeerklæring. De er det primære redskab for enhver fodboldspiller og er afgørende for præstationen på banen. Men med et hav af mærker og modeller at vælge imellem, kan det være en udfordrende opgave at finde de perfekte støvler, der passer til din spillestil. I dette indlæg vil vi udforske, hvordan forskellige mærker og modeller af fodboldstøvler er skræddersyet til forskellige typer fodboldspillere. Uanset om du er en målmand, en angriber, en midtbanespiller eller en forsvarsspiller, vil du opdage, at der er en støvle designet specielt til at optimere din præstation på banen. Lad os dykke ned i verden af fodboldstøvler og finde ud af, hvilken støvle der passer bedst til din spillestil og præferencer. 1. Angriber. Nike Mercurial-serien er en favorit blandt angribere takket være dens letvægtsdesign og fremragende trækkraft. Denne støvle er skabt til spillere, der ønsker at accelerere hurtigt og bruge deres hastighed til at overmande modstanderne. Mercurial-støvler er kendt for deres minimalistiske, strømlinede design og teknologier som Flyknit og Vaporposit, der giver en tætsiddende pasform og hurtig respons. Adidas X-serien er en anden fantastisk mulighed for angribere. Disse støvler kombinerer hastighed og kontrol og er velegnede til spillere, der foretrækker at kunne stoppe hurtigt, udføre driblinger og afslutte præcist. Speedmesh og Climachill teknologierne i X-serien giver en let og åndbar konstruktion, der hjælper med at holde fødderne kølige under intens spil. 2. Midtbanespillere. Nike Phantom Venom-serien fra Nike er skabt til midtbanespillere, der ønsker at kontrollere spillet. Disse støvler fokuserer på præcision og skudkraft. Precision PWR og Hyper Precision teknologierne hjælper spillere med at levere præcise pasninger og have en kraftfuld skudstyrke. Den strukturerede overflade på støvlen giver også bedre boldkontrol. Adidas Predator-serien er en ikonisk linje af fodboldstøvler, der har været populær blandt midtbanespillere i årtier. Predators er kendt for deres overlegne kontrol og boldberøring takket være Control Skin-teknologien. Spillere, der ønsker at dominere midtbanen med tekniske færdigheder og præcise pasninger, vil finde disse støvler ideelle. 3. Forsvarsspillere. Puma Future-serien tilbyder stabilitet og støtte til forsvarsspillere. Støvlerne er kendt for deres NetFit snøresystem, der giver en tilpasselig pasform og ekstra stabilitet. Dette er vigtigt for forsvarsspillere, der udfører tacklinger og dækning. Puma Future støvler har også en responsiv sål, der hjælper med at levere ekstra kraft ved skud. Nike Tempo-serien er ideel til forsvarsspillere, der lægger vægt på komfort og holdbarhed. Disse støvler er kendt for deres bløde læderkonstruktion og behagelige pasform. De giver god kontrol og boldkontrol, hvilket er vigtigt for forsvarsspillere, der ønsker at forhindre modstanderne i at komme forbi. 4. Målmænd. Uhlsport Ergonomike-serien er specialiseret i målmandshandsker og er kendt for deres høje kvalitet og greb. Målmandshandsker er en afgørende del af målmandens udstyr, og Uhlsport Ergonomike-serien tilbyder forskellige snit og teknologier for at imødekomme målmandens behov for beskyttelse og præcision. Reusch Fit Control-serien er fokuseret på boldkontrol og præcision for målmænd. Disse handsker har en struktureret overflade og specielle teknologier, der giver maksimal boldkontrol og en pålidelig greb om bolden. Husk, at udstyr skal passe korrekt og være behageligt for dig som spiller. Din spillestil og præferencer spiller en vigtig rolle i valg af fodboldstøvler, så det er en god idé at prøve forskellige mærker og modeller for at finde de støvler, der passer bedst til dig. Fodboldstøvler er en investering i din præstation og komfort på banen, så sørg for at træffe en informeret beslutning, når du vælger dine støvler.